Hej Kasper. Jeg vil nu, bevise sætning 21. Derefter vil jeg regne den, andengrads polynomen, du har givet mig for, at regne ud, og så vil jeg faktorisere ligningen. Yes. Lad os da bare komme i gang. Jeg kan lige læse op, hvad sætning 21 lyder som til at starte med. Antallet af rødder for f af x er lig med ax i anden, plus bx plus c afhænger af diskriminanten. Yes. Og vi starter med at bevise regneforskriften, hvis diskriminanten var lige med 0. Jeg har så skrevet den op her. Så ganger vi med 4a på begge sider, som ser sådan her ud. 4a i anden, x i anden, gange x i anden, men det, plus 4 a b x, der er selvfølgelig gangetegn imellem dem her, plus 4 a b er lig med 0. Det er så det første, vi gør. Det næste, vi gør, er, at vi så trækker 4ac fra på begge sider. Og det ser så sådan her ud. 2 i anden. Gange a i anden. Nu skriver jeg det bare uden gange. Det håber jeg er okay. Plus 4 a b x er lige med minus 4 ac. Yes. Og så den næste er, at vi lægger b2 til på begge sider. Og den ser så sådan her ud. Det er så parentes 2 ax, parentes slut i anden, plus b i anden, plus 2 gange 2 ax gange b er lige med b 2 minus 4 ac. Det er 10. Yes. Og så udnytter vi så en kvadratsætning for at finde definitionen af d, hvor at resultatet af sætningen så bliver parentes 2 ax plus 2 parentes slut i anden er lige med d. Wow! Ja, og by the way, så bruger vi kvadratsætning nummer 1. Yes, så har vi det på det rene. Og så hvis d er lige med 0, så har vi jo den ligning, jeg så lige skrev op der. Den regner vi så lige ud nu. Og det gør vi ved, at vi siger parentes 2ax plus b parentes slut 2. Det tog så det der. 2 er lige med 0. Som er entydigt med den her 2ax, den er ligning, plus b er lige med 0. Yes. Og så trækker vi så b fra på begge sider, hvor det så bliver 2ax er lige med minus b. Og så nu dividerer vi med 2a på begge sider, hvor det så bliver til x er lige med minus b divideret med 2a. Vi dividerer kun med 2a. Det var det, jeg mente. Yes. Og nu skal vi så finde ud af, hvis d er større end 0, så har vi så, den samme. 2, ax
plus b, parentes, det bliver lidt tæt på hinanden. Godt lige sådan her. Så kan du se. 2a. Yes, i anden er lige med d. Ja. Alright. Og så fordi vi har brugt p i anden er lige med q, så er det jo egentlig ens betydning med p er lige med plus minus kvadratrund af q. Så derfor kan vi så opløse parentesen, så den så bliver sådan her. Er lige med plus minus kvadratroden af d. Yes. Og så trækker vi så b fra på begge sider, hvor den så kommer til at se sådan her. 2ax er lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Yes. Og så dividerer vi så med 2a på begge sider, hvor den så kommer til at se sådan her ud. Hvor det er så den anden måde. Ja. Nej, nevermind. Okay. X er lige med minus. Nej, er lige med minus. B minus b plus minus kvadratroden af d. Bum. Divideret med 2a. Yes. Og det var så, sætning 21 forklaret og regnet ud. Nu går vi videre til, opgave 2, eller nummer 2. Nå, så skal jeg regne andengrads polynomiet ud, som hedder, det er så bare lige opgave. Den hedder f af x er lige med 2x i anden minus 4x minus 16. Yes. Så, så vi starter med at sige 4 i anden minus 4 gange 2 gange minus 16. Det bliver så 16 minus 8 gange minus 16. Og det, vi gør lige sådan her, så er det nemmere at se. Så det er det så 16 minus 128. 16 minus 128. Yes. Hvor det så bliver 144. Og det er så d. Og man skal jo så tage kvadratroden af det. Eller det er kvadratroden af det her. Og kvadratroden af 144. Det er 12. Nu hvor vi ved alt det, så sætter vi det så ind i de forskellige formler for at finde rødderne. Ja, og vi kan starte med den første, hvor vi finder x1. Og så fordi vi kan se, at d, fordi vi kan se, at d er større end 0, så er det så nummer bevis 2, vi skal bruge i sætning 21. Hvor det er det der med plus minus. Så vi starter med at sige x1 er lige med minus 4
minus 4 plus 12, som vi så lige regner ud, var kvadratroden af 144. Eller kvadratroden af diskriminanten. Og det skal vi så dividere med 4. Hvor jeg så starter med at sige minus 4 plus 12, det er 8. Divideret med 4. Hvilket bliver så er lige med 2. Det er så er lige med x1, den første rod. Den næste rod regner vi ved, at vi sætter dem ind igen. Det er så, hvor vi siger minus 4 minus 12 divideret med 4 er lige med minus 16 divideret i 4. Og det er så, ja okay, så trækker jeg så minus 4 minus 12, det bliver minus 16 divideret med 4, det bliver så minus 4. Og så har vi rødderne. Nummer 3 opgave skal jeg faktorisere ligningen. Og ligningen for at faktorisere, den lyder som følger. F af x er lige med a gange parentes x gange x1 parentes slut gange parentes x minus x2. Yes, parentes slut. For at faktorisere ligningen, så kan vi jo sætte tallene ind i ligningen, som vi har for, de øvrige resultater. A er 2, og x1 var også 2, og x1 var 2, og x2 er minus 4. Det er så minus 4.